Det dobbeltrede jakkesæt er eksklusivt, elegant og giver et blændende look, som er lige en tand mere formelt end et enkeltrede jakkesæt. Og her får du det i et navy med en smuk og klassisk sillebensmønster. Jeg hedder Mikkel og er co-founder af Dearest Copenhagen. Og vi elsker at lave lækre italienske jakkesæt, som dette dobbeltrede fra Vitale Barberis. Det dobbeltrede jakkesæt er kendetegnet ved, at det har to frontstykker med to rækker af knapper, der lukkes over hinanden. Husk, at du i Dearest altid får høj kvalitet, skarp pris og en god service. Så besøg en af vores butikker, og vi hjælper dig med at ramme plet med dit næste dobbeltrede jakkesæt.